This is your girl, Lily. I'm here with you. I'd like to welcome all the young, all the old, and everyone with a childish soul. Today, I'm going to be reading a book, a child's book. And this one is called Mariehønen I Viglel, and it means the ladybug ever happy, I guess you could say. Mariehønen I Viglel gik tur på et rabarberblad og mødte Søren Snegl, der lå og sov med sneglehuset på. Og sneglen råbte højt, kom ind i læ af torden, regn og vind. Regnmanden gik med sin våde bruse og vandede marker og træer og huse og lavede pytter på alle veje, hvor alle små regnfrakke børn kunne lege. Solkonen kom med sin store patte og mælkede solskin til køer og katte, og tryllede regnmanden om at danse, så alle små solbrillebørn kunne danse. Regnmanden satte sig på en bakke og tørrede sveden af hals og nakke, og lagde sig ned hos sin solskinskone, gav ham et kys, så han tabte skoene. To tykke damer og en lille tynd mand gik i land på en ø med en lille blå sø. To tykke damer købte geder og får, købte gård, bord og seng og en lille grøn eng. To tykke damer købte ænder og gæs og gav dem græs, korn og strå, som de gnaskede. To tykke damer købte gris, kalv og ko, købte to tønder byg.